Ja, velkommen til Forældre og Børn. Vi har lovet at give en lille update på min samtale i går. Noget af det i går aftes, så sådan er det jo. Man har ikke noget det hele. Så, anyways, jeg fik samtale med den her person, som var så hemmelig. Og det gik rigtig godt, og det vil der snart komme rigtig, rigtig meget mere. Personen har sagt ja til at være en del af det her, så ja, jeg er bare ikke... Ej, ja. Så det er skide godt. Jeg har lovet ikke at sige så meget om personen, fordi personen så skal jeg til at lave en lille video. Så det kommer der også. Jeg kan ikke sige hvornår, jeg kan ikke sige hvordan, jeg kan ikke sige hvorfor. Men det kommer der i hvert fald. Og så vil der komme meget mere om det her med børn, og hvad man gør, og hvad man ikke gør. Så det er sådan, at hvis du har nogle idéer eller nogle spørgsmål, skyd dem af, skyd dem af. Projektet her er jo i sin opbygningsfase, hvis man kan sige sådan. Så lige nu der er der rigtig meget bare små videodagbøger om hvordan det går. Så jeg er super glad for, at I vil følge med i det. Det er dejligt, så gider jeg bruge min tid på det. Så vi ses senere. Klokken er nu lidt, så jeg sender lidt på et eller andet tidspunkt. Men nu må vi se. Vi ses.